Hej alle sammen, mit navn det er Christian, og jeg kommer fra A New Sleep. Og i A New Sleep der bruger vi reaktion. Reaktion er et værktøj til dig, som der ønsker at få endnu mere ud af din annoncering. Til dig, der ønsker at profitspore og profitoptimere. Til dig, der ønsker at få et overblik. For os, vi har brugt det seneste år, og det har skabt helt vildt store resultater, fordi vi har fået enormt meget ud af vores annoncering. Vi har bedre kunne tracke på vores Facebook og Instagram og Google annoncering. Vi har kunne begynde at se, jamen, hvad er det, vi tjener på vores annoncering, altså via det her profitsporing, eller POA, som det hedder, Profit on Ad Spend. Og for os, jamen, jeg kan simpelthen ikke se en hverdag, hvor vi ikke bruger reaktion længere. Så hvis du er en e-commerce forretning, der rigtig godt kunne tænke dig at få muligheden for at kunne profitspore, muligheden for ligesom at kunne se, hvad der er muligheder for at kunne forbedre din tracking, men også få det her overblik, der gør, at du kan se, hvordan din forretning performer på dagsniveau, ugesniveau, månedsniveau, sågar på kvartal eller halvår eller årsniveau, jamen så er det helt sikkert reaktion, du skal prøve at kigge i retningen af. Og så synes jeg overhovedet ikke, at prisen retfærdiggør det, som der er. Jeg synes, det er alt for billigt.